De fleste af mine billeder, det er sådan set bare horisonter. Jeg har lavet en dagbog en vinter, hvor jeg synes, det bare var gråt i gråt i gråt. Der var ikke håb om, at der skulle komme noget sne, så man kunne få noget klarhed. Der var simpelthen bare gråt. Så min tese var, at der er ingen farver her om vinteren. Men så kørte jeg rundt hver formiddag og kiggede, hvad farver der så var. Og så kørte jeg hjem og malede om eftermiddagen med de farver, jeg havde set. Og der var bare utrolig mange farver. Det var bare helt afdæmpede vinterfarver. Så jeg har en hel måneds billeder, så man kan se, hvordan vejret var de dage i den måned.